Og så kan jeg byde velkommen til Flemming Thue Jensen, tidligere chefundersøger for Søfartsstyrelsen i forbindelse med branden på Scandinavian Star for 26 år siden. Forrige weekend der stod du for første gang offentligt frem efter mange års tavshed og fortalte om den insiderviden, som du har haft i forbindelse med branden. Din undersøgelse den peger på, at det var 2 personer fra skibets besætning, der stod bag brandene, og siden du stod frem forrige søndag, er du blevet skarpt kritiseret for ikke at have stået frem tidligere. Nu sidder du så her for at fortælle, hvordan det hænger sammen, men inden vi begynder at tale, og du skal nok få lov til at tale og forklare dig, så skal vi lige se lidt klip med kritikken. Jeg må nok sige, at jeg stiller mig dybt undrende over for, at nogen person herunder en embedsmand, en chef i et ministerium, kan gå rundt med den her viden, og han siger jo, at han ved, hvem morderen er, den, der har slået 159 mennesker ihjel, og så har man altså pligt til at få den viden frem på et noget tidligere tidspunkt. När han kommer fram med de tankarna som jag hade och som mina kollegor hade, så hade det förstärkt den kraften vi hade i det. Och då hade norska polisen säkert blivit slått undan fötterna på. Jeg er jo chokeret over, at han har holdt det hemmeligt så mange år. Det forstår jeg ikke nogen, de kan gøre. Godt nok siger, at han er ansat, eller han er tavshedspligt. Men det har man ikke i sådan et tilfælde her, for når det er mor, så har man ikke tavshedspligt. Ja, Flemming Thue Jensen. Hvorfor stod du ikke frem tidligere? Nu forholder det sig sådan, at man kan ikke stå frem, før man har noget at stå frem med. For cirka 6 år siden, der pålagde jeg mig selv den mission at fortælle sandheden om Scandinavian Star. Det blev en kamp, Goliath. David mod Goliath, men jeg kom i mål, og for cirka 4 år siden, der havde jeg så meget styr på brikkerne, at jeg vidste, hvad der var foregået, og jeg vidste, hvordan sagen hang sammen, og jeg vidste, hvor gerningsmændene skulle fødes. Så der er altså ikke tale om, at du i 26 år har siddet med en viden, som du ikke har fortalt? De første 22 år har jeg ikke haft nogen som helst viden om noget som helst. Men jeg har haft en anden viden, fordi min mission i Lysekilde sammen med min kollega, det var at få fat i kendsgerninger og fakta. Ikke noget med efterforskning. Og de kendsgerninger og fakta, de skulle bruges i forbindelse med søforklaringen, hvor jeg deltog i 6-7 dage. Og hvis du ikke har fakta og kendsgerninger, så kan du ikke udspørge vidner om ting. Så det er formålet med søforklaringen, det er at få så mange kendsgerninger på bordet som muligt. Men nu nævner du selv de her 6 år og 4 år. Det er så 4 år siden, at du vidste tilstrækkeligt til, at du kan dokumentere nogle ting. Hvorfor gik du så ikke ud for 4 år siden? Det kunne jeg ikke, fordi der var en barriere, der hed politiet i Oslo, som fuldstændig havde forkvaklet den efterforskning fra dag 1. Jeg fik først åbningen, da politimesteren i Oslo, efter pres fra kommissionen, hvor kommissionen pålagde politiet at genåbne efterforskning ved år 0, så var politimesteren klar over, at nu var løbet kørt, og det første han gjorde, det var, at han gik ud og sagde, at der ikke var skygge af bevis mod en lastvognschauffør. Jeg ved endvidere, at de havde fislet med bevisførelsen, nogen vi kaldte manipulation, for at få tingene til at passe. Men så var scenen åben, og så var det min tur til at komme frem. Og så skulle jeg lige have nogle ting til at falde på plads. Ja, for kunne man ikke sige, at selvom at politiet i Norge så lukkede tingene ned og ikke ville genåbne noget, så kunne du sådan set godt have fortalt om din viden jo? Det kunne jeg ikke. Jeg tog det valg, at jeg måtte gå solo. For havde jeg gået til politiet i Oslo, så havde jeg fået den kolde skulder. Der er flere af Skandinaviens førende brandeksperter, som har analyseret den brand og sønderhavlet politiets fremstilling. De blev mødt med kulde, og så blev det tiet ihjel. Og den skæbne vil jeg ikke lide, så derfor måtte jeg gå solo. Og det er jeg glad for, at jeg har gjort. Men for at jeg lige forstår det rigtigt, hvorfor gjorde du ikke det for 4 år siden? Selvom politiet så ikke ville være med til at åbne en efterforskning, så kunne du godt have råbt op for 4 år siden, da du havde din viden parat. Nej, for der kunne politiet stadigvæk barrikere sig bag lastvognschaufføren. De stod stålfast på, at lastvognschaufføren var pyroman, uden de havde skygge af hverken teknisk bevis eller brugbare indicier. Så der var lukket der. Der var lukket der. Men efter søforklaringen, hvor min kollega og mig havde siddet og lyttet til alle vidnerne. Politiet i Norge var der også, men vi kunne noget, de slet ikke kunne. Vi kunne sætte personerne ind i de steder på skibet, hvor de var.
Vi kunne tyde deres små ord, og vi kunne meget af det, de sagde, det kunne vi have sat i relation i sammenhæng. Da søforklaringen var forbi, der var min kollega og mig, vi var dem i Skandinavien, der vidste allermest om, hvad der var foregået i det skib. Men da så lastbilchaufføren blev frikendt i 14, hvorfor gik du ikke frem der? Jeg skulle have nogle prikker til at falde på plads, og så skulle jeg have en lejlighed. Og den lejlighed, den kom her for cirka 14 dage siden ved et møde på Skibsteknisk Selskab i København. Og der fandt jeg sammen med stiftelsen i Norge, og en, der har skrevet en fremragende bog om Skandinavien, Lars Hallberg. Og så fandt vi ud af, at vi havde en interesse i at stå frem. Og så lavede vi et setup, sådan at det blev offentliggjort i Norge og Danmark på samme tid, og så var der pressekonference i Oslo. Der var det. Og lad os lige se et klip fra det, fordi det har vi har også lige fundet et klip fra der. Ja. Der var de 2 personer tilbage, og den ene af dem var hovedmanden i det her. Flemming Thue Jensen hævdede, at norsk politis efterforskning af branden har været mangelfuld, og at der var flere tydelige beviser på, at brandene ombord var påsat. Jeg kan bare konstatere, at det er en bevidst ond handling, og den er planlagt. Ja, der stod du så frem efter de her år. Hvordan føltes det? Det var befriende. Det var befriende. Jeg er så glad for det, jeg har gjort, og jeg har fået en kolossal opbakning, både af min tidligere chef og min tidligere direktør. Jeg er så glad, fordi nu har efterforskningen jo taget en helt anden drejning. Det er jo første gang, at der er nogen, der tør sige, at det var besætningen. Det er jo fantastisk, for nu er vi jo over i forsikringsvindet. Fordi 3 nordmænd og mig, vi kan påvise og dokumentere, at der er blevet udbetalt et større pengebeløb til brandstifterne. Vi kan yderligere dokumentere, at da politis efterforskning i Norge var kørt fuldstændig fast, så hyrede de en maskinist fra Scandinavian Star som konsulent, men i stedet for at vejlede, så vildledte han politiet. Han vildledte også den institution, der skulle klarlægge brandforløb, røgudvikling og ventilation, med det resultat, at deres konklusion er helt forkert, fordi det, de baserede det på, det var løgn. Og ham, konsulenten, han var en af brandstifterne. Og det kan I dokumentere nu, at han fik udbetalt en forsikringssum, ham der anstiftede dødsbranden. Ja, og han var konsulent. Hos politiet? Ja, det kan vi klare. Og det synes jeg er grove løjer. Og så vil jeg også gerne sige her til sidst, at den måde politiet de lukkede sagen på, det var i strid med det, de vidste. Det var simpelthen for at kunne lukke sagen. Nogle kalder det manipulation. Det er sådan noget, der normalt foregår i Afrika og Sydamerika. At det foregår i et skandinavisk land med en skandinavisk politik, det er der ikke nogen, der har fantasi til at forestille sig. Og den dokumentation, den har du tænkt dig at fremlægge? Jamen det behøver jeg ikke, for det gør stiftelsen i år, når de bliver... Du må regne med en ting. Nu har vi fået foretræde for hvad det hedder, granskningsudvalget. Granskningsudvalget, som er nedsat af Norges Storting. De har så stor magt og kompetence, og de må bruge alle de penge, de vil. Men hvis nu, at der sker noget, at stiftelsen ikke gør det, vil du så fremlægge den dokumentation? Den skal blive fremlagt. Det er det vigtigste. Det er det vigtigste. Og politiet, tror jeg, også er klar over det efterhånden. Fordi de er jo allerede begyndt at bruge den vinkel. Der er jo flere centrale personer i Danmark, som allerede er blevet afhørt. For det, de går efter nu, det er pengestrømmen, og det er jo almindeligt kendt i enhver kriminalpolitis grønspættebog på side 1, følg pengestrømmen. Og det er først nu, man begynder på det. Flemming Thue Jensen, det bliver desværre det sidste ord, du skal have. Tusind tak, fordi du kom. Jeg er glad for, at jeg måtte komme.